Mange tak for invitationen til at være her i dag. Jeg er helt udelt begejstret for at være her, og til gengæld er det med delte følelser. Jeg har modtaget meddelelsen om, at vi ikke længere er det lykkeligste folk. Jeg har haft et utal af ikke mindst asiater på mit kontor de sidste par år, som gerne vil vide noget om, hvordan det er at være verdens lykkeligste folk. Og dem vil jeg nu sende videre til jer, så I kan besvare det spørgsmål. Men i dag skal jeg fortælle noget om den danske tillidsreform. Men det bliver også en fortælling om, hvordan vi er nået frem til den danske tillidsreform, altså en fortælling om ledelsestænkningen gennem de sidste 10-20 år i Danmark. Man kan sige, at debatten om ledelse har været højlydt og meget vedvarende gennem de sidste 10-20 år, og den har handlet om en række forskellige elementer, og der har været en række forskellige buzzwords i denne her debat. Den har handlet om styring efter mål og rammestyring, evidens, udlicitering, afbureaukratisering, tillid og en masse andre ord er poppet op og blevet alles eje i denne her debat. Men som jeg vil afslutte med at fortælle her, så er det faktisk, selvom vi har debatteret det her i 10-20 år, så er det en smule uklart, hvor vi står i dag. Som det er blevet sagt mange gange og på meget kvalificeret vis i de forrige indlæg, så er vi jo i de nordiske samfund meget tillidsfulde over for hinanden. Her er det et resultat fra det europæiske tillidsbarometer, og jo mørkere det er, jo mere tillid er der. Her er det tillid til den offentlige administration, den offentlige sektor, og vi har en meget høj grad af tillid til den offentlige sektor i Norden, og som det også har været sagt flere gange, så er det også basis for den samfundsmodel, vi lever i. Det er den høje grad af tillid. Derfor, når jeg alligevel tager det frem her, selvom det har været vist flere gange her til formiddag, så er det ud fra en undren over, at når tillid er så vigtigt i vores samfundsmodel og så udbredt, hvordan kan det så egentlig være, at vi gennem en ret lang periode faktisk har baseret vores ledelse af den offentlige sektor på elementer, som i høj grad har været præget af mistillid, hvor de offentlige ansatte også har opfattet det som mistillid. Hvis vi går tilbage og ser lidt på den historiske udvikling i Danmark, som sikkert ikke er unik, men som ligesom giver et overblik over, hvordan tænkningen har været, så har vi jo haft en periode med det, man kalder den gammeldags administrative ledelse, som i løbet af 80'erne blev overtaget af New Public Management. Og det har vi så haft gennem en ganske lang periode. Der er stadigvæk store elementer af New Public Management i vores ledelsestænkning. Men i 2007 får vi det, der hedder kvalitetsreformen, og i 2013 har vi så tillidsreformen. Jeg kommer mere ind på de her elementer i det efterfølgende, bare lige for at give jer et overblik over, hvordan de her elementer har passet eller har faldet i den ledelsesmæssige debat i Danmark. Elementerne i New Public Management adskiller sig jo selvfølgelig i høj grad fra dem, man havde i den gamle administrative ledelse. I Old Public Management, der opfattede man den offentlige sektor som en bureaukratisk organisation. Den var præget af regler og hierarki. Man havde, og det synes jeg er vigtigt i forhold til at forstå forskellen mellem den gamle administrative ledelse og New Public Management, man havde et syn på de offentlige ansatte som mennesker, der var præget af loyalitet, drevet af pligtfølelse, og af en optagethed af at gøre deres fagligt allerbedste. På en måde kan man sige, at den opfattelse, at de ansatte i den offentlige sektor egentlig stemmer meget godt overens med sådan en idealopfattelse af, hvordan mennesker er og bør agere i en velfærdsstat. Den offentlige sektor var også en institution, der tildelte ydelser til borgerne. Så man havde en række regler,
efter hvilke man undersøgte, om borgerne var berettiget til en bestemt ydelse, og hvis de var berettiget til den ydelse, så traf den offentlige sektor en afgørelse om at tildele borgerne denne ydelse. Den var præget af manglende fleksibilitet og manglende fokus på borgerne. Og det var jo nok en af grundene til, at man så tænkte, der måtte ske noget nyt. Vi må prøve at indrette den offentlige sektor på en ny måde. Og et af de vigtige elementer var, som Jon også var inde på før, man havde et ideal om at styre den offentlige sektor på samme måde, som man styrede den private sektor, og en tro på, at man kunne skabe en kunstig bundlinje. For det var jo det, man havde at styre efter i den private sektor. Det var et økonomisk mål. Så måtte man skabe andre mål i den offentlige sektor, og dermed en ny form for bundlinje, man kunne styre efter. Den offentlige sektor skulle være strategisk styret af en topledelse, og i modsætning til den gamle administrative ledelse, skulle man have en kundeorientering. En fokus på borgernes behov. Så skabte man også i høj grad konkurrence inden for organisationen og mellem organisationer. Og det gjorde man jo gennem målstyring, men også gennem bonusløn og ved at aflønne i forhold til de resultater, som de offentlige ansatte opnåede. Vi havde i hvert fald i Danmark en voldsom detailstyring gennem tidskontrol. Nogle steder handlede det blot om at registrere sin arbejdstid, men især for de offentlige ansatte, der var meget tæt på borgerne, kunne det være en meget detaljeret tidsstyring, hvor man ligefrem skulle registrere som hjemmehjælper, hvor meget havde man været hos hr. Hansen og fru Olsen, hver gang man havde trådt ind og ud af deres hjem. Så var synet på de offentlige ansatte, og det her er selvfølgelig den ekstreme version, den karikerede version, kan man sige, men grundsynet på den offentlige ansatte var meget anderledes end den gamle administrative system. Det var præget af, at den enkelte ansatte var drevet af egne interesser og af egen finansielle interesser, og derfor kunne man styre den offentlige ansatte gennem kontrol og specielt igennem økonomiske incitamenter. Den overordnede ambition var at skabe ny og bedre service til borgerne. Bedre service til en billigere pris. Problemet med New Public Management var især den meget kraftige stigning i antallet af regler, der kom på det her tidspunkt. En meget kraftig stigning i bureaukratiet, og det gav også anledning til væsentlig og vedvarende kritik af styringsformen. Men der var også positive gevinster ved den, eller er positive gevinster ved den. For det første blev man meget bedre til at styre de offentlige budgetter, og for det andet fik vi det, som vi i Danmark kalder en evalueringskultur. Altså det, at man går hen og undersøger, når man har sat en ny initiativ i gang, om det rent faktisk virker over for borgerne, og om det rent faktisk kan betale sig. Det var nyt i forhold til den tidligere styring. Der var jo som sagt også større vægt på borgerønsker og på bedre ledelse, men hvorvidt det rent faktisk har givet sig udslag i noget positivt, det er der egentlig ikke nogen, der ved. Nu er jeg faktisk selv af baggrund økonom, så derfor forsøger man altid at forstå de her ting, der foregår i samfundet ud fra en økonomisk udvikling. Og hvis man skal se på den økonomiske udvikling i Danmark i forhold til de her ledelsesmæssige tiltag, så er her en kurve over ledigheden. Og der, hvor den topper mest, det er omkring 90'erne. Og så falder den voldsomt ned til 2007, hvor vi får den økonomiske krise. Og man kan sige, at New Public Management faktisk kommer til os på et tidspunkt, hvor den offentlige budget er voldsomt presset, hvor vi har en stor uligevægt på den offentlige sektors budgetter. Vi har samtidig i den her periode, det den røde bjælke angiver, faktisk en socialdemokratisk ledet regering, så det er måske mindre præget af den politiske bevidsthed, hvis man skal finde nogle forklaringer, end af den økonomiske udvikling, og så måske den generelle tankegang omkring ledelse, der var i verden på det her tidspunkt.
Men der sker det fra, vi begynder at tale om New Public Management og op gennem 90'erne og 00'erne, at ledigheden falder gevaldigt, de offentlige budgetter kommer i balance, men der sker også det, at vi kommer til at mangle arbejdskraft. Og det tror jeg er en af forklaringerne på, at vi faktisk får kvalitetsreformen så i 2007. Der har selvfølgelig også været en meget voldsom kritik af New Public Management, men problemet med, at vi kommer til at mangle arbejdskraft, er også et incitament til at tænke over en ny ledelsesform. Og det vi får i 2007 med kvalitetsreformen, det er en endnu stærkere tanke om at have borgeren i centrum, om at bruge flere hænder på nærvær og omsorg. Fordi det, der skete med New Public Management, det var også, at de offentlige ansatte skulle bruge meget mere tid på administration og på kontrol og på at registrere det, de gjorde. Så de offentlige ansatte skulle i højere grad bruge deres energi på borgerne. Der var også tanker om at opkvalificere ledere og gøre dem mere professionelle, om at afbureaukratisere og frem for alt om at skabe mere attraktive arbejdspladser, fordi det havde man brug for på de her tidspunkt, for også at kunne fastholde de gode arbejdstagere, der hvor man gerne vil have dem. Så mere attraktive arbejdspladser og større arbejdsglæde. Havde det så nogen effekt? Det er der ikke nogen, der ved noget om. Der sad et udvalg, en kommission, der udtænkte de her tanker om, hvordan den offentlige sektor skulle ledes. Men der er ikke nogen synlige tegn på, at det kom meget længere end dertil. Kvalitetsreformen indeholdt elementer af det, man kalder New Public Governance, nemlig det, at man ønskede, at de offentlige ansatte i højere grad skulle mobilisere deres viden, skulle mobilisere samskabelse, skulle arbejde sammen om at skabe det bedste produkt for borgerne. Og det er så også det, vi ser. Undskyld, den skulle lige tilbage. Det var lidt forrigt. Vi ser det, der så kommer i tillidsreformen i 2013. Den indeholder elementer af New Public Government, som også var en del af kvalitetsreformen, men den indeholder bestemt også elementer af New Public Management. Og her har jeg forsøgt at highlighte dem lidt som nogle blå og røde principper, for den indeholder de her 7 principper. Der skulle være endnu mere fokus på mål og resultater, taler man om igen. Velbegrundet dokumentation og evidens, som jo også er elementer, vi kan finde i New Public Management, men derudover en mere åben dialog og mere tillid og mere ansvar til de enkelte offentlige ansatte. Og igen borgerinddragelse på forskellig vis. Jeg tror, det var erfaringerne fra kvalitetsreformen, der gjorde, at man sagde, at den her gang vil vi egentlig gerne vide noget om, hvordan det virker. Det havde man jo så helt udeladt, da man lavede kvalitetsreformen og prøvede at få styr på det. Men i forbindelse med tillidsreformen gjorde man så det, at man etablerede 3 laboratorier, kaldte man det. Det var forskellige offentlige arbejdspladser, hvor man forsøgte at implementere de her idéer fra tillidsreformen. Det var et nordsjællandsk hospital, en socialpsykiatrisk center, og så var det nogle steder i kriminalforsorgen. Vi ved ikke noget om, hvorvidt man har nået målene med hensyn til at skabe bedre produkter, bedre og billigere produkter for borgerne. Men der er lavet nogle undersøgelser, der viser noget om udfordringen med at benytte denne her form for ledelse, og hvad man skal være opmærksom på. Og noget af det, de undersøgelser har peget på, er for det første, at det er vigtigt at skabe fælles faglige mål på tværs af organisationen, at det er en udfordring at forene resultatstyring med selvstyring, for det var noget af det, der lå her, at medarbejderne skulle styre sig selv, men samtidig skulle de også styre op mod nogle fælles mål. At det krævede rigtig mange møder og opbygge tillid, også på tværs af organisatoriske enheder. For en ting var, at der skulle være tillid mellem ledelse og medarbejdere, men det var også vigtigt for at implementere den her form for ledelse, at der var tillid medarbejderne imellem.
Så var det vanskeligt at måle effekter af den nye ledelsesindsats, men et resultat var også, at det faktisk var muligt at forene resultatbaseret styring med tillidsbaseret styring, så længe de resultater, man satte op for medarbejderne, faktisk gav god mening. Den tillidsbaserede ledelse er man i virkeligheden i Danmark gået videre med i kommunerne. Og især et af stederne er Københavns Kommune, hvor man har forsøgt at dreje ledelsen over en mere tillidsbaseret retning. Denne nye form for ledelse har været undersøgt i en Ph.D. af Tine Øllegaard Bentzen, og hendes afhandling viser, at den nye form for ledelse har givet anledning til større arbejdsglæde, mere engagement og mere motivation blandt medarbejderne. Man mener også, at den har bedret kvaliteten og givet mere tilpassede løsninger. Også her viser det sig, at man egentlig godt kan forene tillid og kontrol, så længe kontrol har en form, så det giver mening for medarbejderne, så de kan måle sig op imod nogle bestemte mål i forhold til, om de når det, de skal. Men den viser også nogle barrierer for det at indføre tillidsbaseret ledelse. Det tager tid at opbygge tillid. Tillid kan ikke bare dikteres. Det tager tid at opnå konsensus om, hvad tillid betyder og hvad det rent faktisk indebærer. Og det kræver nye kompetencer hos ledere og medarbejdere. Ledere skal være mere tilgængelige, har det vist sig i Københavns Kommune. Medarbejderne skal kunne komme ind hos lederne og få noget at vide om, hvordan de kommer videre i deres arbejde, og medarbejderne skal kunne tage et større ansvar. Og så er de begrænsede ressourcer en forhindring for rent faktisk også måske at nå de mål, man gerne vil nå. Betyder tillid noget for medarbejdernes oplevelse af, om de rent faktisk kan udføre deres arbejde ordentligt? Det her er en survey fra SFI, som viser, at en høj grad af tillid til kommunalbestyrelsen faktisk styrker med sagsbehandlernes opfattelse af, at de kan udføre en saglig sagsbehandling, træffe beslutninger og indfri målsætninger. Men at det også er sådan, at dem, der har en lav grad af tillid, blandt dem er der faktisk mange, som også er loyale medarbejdere. Hvor skal vi hen, du? Vi har haft sådan en skærmtrollende hue, det ved jeg ikke, vi har haft i Norge, men nu bliver jeg koblet af her. Det var, fordi jeg har overskredet tiden. Godt. Der, hvor vi står nu, er det sådan, at Finansministeriet stadigvæk er meget optaget af New Public Management. Og på den ene side, og kommunerne på den anden side, er blevet mere og mere optaget af den tillidsbaserede styring. Og det, der er lidt uklart, det er, om man kan forene de her to forskellige måder at tænke ledelse på. Eller om det vil glide i to forskellige retninger. Lige inden at jeg tog herop, annoncerede Finansministeriet, det var så her, den 14.3., at nu vil man nedsætte en ny ledelseskommission. Og når man går ind og ser på, hvad den består af, så består den i meget høj grad af personer fra den private sektor. Så vi har ikke opgivet tanken om New Public Management i den centrale styring, og på den anden side ser kommunerne et stigende behov for en mere tillidsbaseret styring. Tak for ordet.